Ian Tango, panel of six, Simon Matthew og Victoria Franova. Victoria, jeg er nødt til at spørge dig. Som international anerkendt sportsdanser, tidligere nummer 1 på verdensranglisten, ryger man der? Nej, jeg har aldrig ryget, så jeg skal virkelig passe på, at jeg ikke trækker vejret, fordi så vil jeg komme til at huske på scenen, og det ville ikke være så sejt værd. Så det er bare historie, som vi får taget. Det er en lille kostymerekvisit. En lille kostymerekvisit. Allan Thorensberg, hvad synes du om historien? Jeg synes utroligt godt om historien. Meget, meget smuk og perfekt tøj, kostymer, hår. Der er absolut ikke noget at sætte en finger på der. Jeg er meget imponeret over Simons udvikling siden sidste uge. Der dansede du også standard. Og jeg kritiserede en lille smule din top og jeres holdning. Det er jo klart, at herren fører også i den her dans. Og det er vigtigt for damen, at der er en stabil top. Den er blevet meget bedre. Fra din talje og ned efter er det blevet endnu meget bedre end sidste uge. Så held og lykke med det fremover. Rigtig flot.